kan vi se, at det er en meget afslappet situation. Nu kommer Øjsen Olsen ned igen, ceremonimesteren sammen med nogle kinesiske embedsmænd, og så må vi forvente, at så når de er nede, så vil den kinesiske præsident komme til syne op i det store fly. Der kommer han nu. Nu kan vi se, at han kommer sammen med sin hustru og kommer ud her, vinker til dem, der er her i lufthavnen, og nu spiller garden. Røde løber og hilse på dronning Margrethe. Første møde mellem det kongelige overhoved i Danmark og en kinesisk statsoverhoved i åbenbart 33 år. Jeg ser også, at der er nogle enkelte kinesiske fotografer, der har fået lov til at komme helt tæt på, og nu hilser præsidenten på kronprinsen og kronprinsessen, og også på prins Joachim. Thomas Voldby, som er direktør i Københavns Lufthavne, fik også lige lov at hilse på. Så skal der spilles nationalmelodier. Ja, vi har ikke mikrofoner helt så tæt på, som vi måske godt kunne. Tænker os naturligvis først den kinesiske nationalmelodi, og det er altså den kongelige livgardes musikkorps, der spiller det. Der er efterfuldt af, der er et yndigt land. Og de er jo ikke landet det sted i Københavns Lufthavn, hvor vi andre lander, når vi kommer hjem på ferierejse. De er landet i det, der hedder Wilhelm Lauritzen-terminalen, som ligger et lidt andet sted på Københavns Lufthavns områder, som bliver brugt til særlige lejligheder som den her. Så de skal altså ikke ind igennem bagagebånd og døre, som vi andre kender det fra, når vi flyver i Københavns Lufthavn. Det er også sådan, at luftrummet har ikke været lukket over Danmark på samme måde, som da Air Force One landede den amerikanske præsident i sin tid. Det har altså været muligt at holde charter flytrafikken kørende. Lad os lige høre, hvordan det ser ud fra jorden ude i Københavns Lufthavn. Altså, nu kan vi se, at dronningen og den kinesiske præsident går hen foran Livgardens musikkorps. De skridter en æresgarde af. Og rundt omkring mig kan jeg se, at prins Henrik nu står og taler med den kinesiske præsidentfrue. Prinsen kan jo kinesisk. Kronprinsparet og prins Joachim står i stille samtale sammen med hinanden. Men ellers skal jeg se, at der er en hel del kinesiske fotografer, der er ved at udbryde en krig mellem danske og kinesiske fotografer, fordi kineserne har fået lov til at være på den side af afspæringen, som danskerne ikke må være. Og de, og fru Hu Jintao deltog ikke i erhvervskonferencen og i underskrifter af de lukrative aftaler. Men præsidentparet havde alligevel en travl dag. De var på royal rundtur, både til lands og til vands. Festdag for Hu Jintao i Kongens København. Livgarden er med under statsbesøg, og også i dag på den sidste del af turen fra Amager til Amalienborg. Regentparret tog imod. Dronningen har ikke været i Kina siden 1979. Prins Henrik har været der mange gange, senest i efteråret, og taler mandarin. Her til morgen har det nok handlet om næste punkt på programmet. Her er hun, 80-årige Dannebro, der i dagens anledning skulle give de kinesiske gæster en tur ud på vandet. Det kan ikke blive mere privat end Dannebro, og når man så oven i købet kan fortælle, at man kan hoppe i vandet her i havnen, så rent af vandet, må det have gjort indtryk på de kinesiske gæster, der hjemme kæmper med store forureningsproblemer. Så der var anskuelsesundervisning i, hvad Danmark kan med vindenergi og spildevand, og kineserne er meget interesserede. Tilbage på land ventede en ombejlet kvinde, og hendes udsigt var meget anderledes, end den plejer at være. Et nyt rækværk skulle sørge for, at ingen faldt i vandet. Det kunne jo have været af benovelse over at se den lille havfrue. Et ønske hos enhver kineser, der er vokset op med H.C. Andersen, entouchant, som de siger.
Og med familiebilledet var lykken så gjort. Og lykken blev ikke mindre af et besøg på eventyrslottet. Ja, den kinesiske præsident er også nået forbi Rosenborg Slot i dagens tæt pakkede program. Rundvisningen på slottet sluttede med en tur i kælderen, hvor præsidentparret fik set kronjuvelerne. På turen blev de vist rundt af kronprinsparret og museumsdirektøren. Og præsidentparret så desuden vinterstuen, det kinesiske værelse og marmorgemakket. Turen til Rosenborg har været et specifikt ønske fra Jintao. En historisk aften for langt de fleste af deltagerne. Her ser vi den næste kronebil køre op. Og ud fra det er med kronprinsparret. Og her så prins Joachim og prinsesse Marie, der altså ankommer til festen. Og de stopper jo ikke og giver interviews, som vi så statsministeren gjorde, men der bliver taget flittigt billeder. Og som man kan se, så er det en gala-aften. Der bæres elefantorden, der bliver både damerne af med diadem. Og man kunne måske lægge mærke til, at nogle af de her, der har røde uniformer på, de har hvide bukser. Præcis. Der kan man se, at det er gala-aften. Og de mere civilisterne, de vil jo så være i enten smoking eller hellere i kjolervidt. Eller selskabsuniform, ja. Skulle de være i besiddelse af en sådan? Ja, sådan en har jeg ikke selv, og jeg ved ikke lige, hvad det betegner, men en selskabsuniform, det lyder jo i hvert fald festligt. Det lyder flot, synes jeg. De næste, vi vil se i drabantsalen, er kronprinsparret, som altså lige nu inde bag ved porten her, lige er ved at få stige ud af bilen. Og de skal jo så ind og være del af den officielle modtagelsesdelegation, kan man vel nærmest sige. Her er statsministeren og hendes mand på vej op. Og her så kommer så kronprinsparret. Kronprinsessen og kronprinsesse Mary og kronprins Frederik, der jo altså også har været på opgave i dag, har været på Rosenborg med det kinesiske præsidentpar. De hilser på Kurt Bakke og går videre ind. Og vi kan se, at de drejer til højre her hos, der hvor Livgarden står, og så går de videre hen mod den trappe, hvor vi før så statsministeren komme op af. Og så er det så, at den kinesiske præsident, når han ankommer, faktisk kommer fra den modsatte side inden fra mellemgangen mellem Christiansborg Slotsplads og ridebanen i virkeligheden. Det er det, der hedder Kongeporten, og der kommer de så ind den anden vej om godt 5 minutter, vil jeg tro. Men allerførst så skal naturligvis regentparret komme. Det er dem, vi venter på nu, hendes majestæt dronningen, hans kongelige højhed prinsgemalen, der netop nu må være på vej fra Amalienborg til Christiansborg, som de sidste altså inden det kinesiske præsidentpar. Vi kan her vente og se store kron. Der kommer de. Jeg tror godt, vi kan regne med det store krone. Det er en af mine yndlingsbiler, kan jeg afsløre. Det er en Rolls Royce fra 1958, en Silver Wraith, tror jeg, den hedder. Ikke fordi den har kørt så frygtelig mange kilometer, 170.000 kilometer. Men den kan køre stærkt, Ask. Den kan køre stærkt, og den har plads til 7 personer. Lige nu rummer den sikkert kun 3, regentparret og chaufføren. Og her er altså regentparret, der kører ind af Dronningeporten fra Prins Jørgens Gård, som det hedder på Christiansborg. Og så vil vi også her se portene blive lukket. Vi kan også se nogle biler, der følger efter. Det er naturligvis sikkerhedsvagter og en hofdame, tror jeg godt, jeg tager lov, der lige kom der, der stiger ud og kommer ind og følger dem op. Og så bliver porten lukket, så regentparret i god ro og orden kan stige ud af bilen og komme op og ind af dronningeporten. Nej, vi får lov at kigge med. Vi fik lov til at kigge med, hvis man lige kunne skimte noget i mørket der. Og så fortsætter jo altså bilen. Bilerne, man kan ligesom fornemme, at de kan fortsætte videre ud på den anden side. Videre ud, og på den modsatte side, der har man faktisk indgangen til Folketinget, som jo selvfølgelig også ligger i Christiansborg Slot. Og her altså venter vi på regentparret, der skal ankomme. Og de kommer her. Værterne ved aftenens galataffel. Hendes majestæt dronningen, hans kongelige højhed prinsgemalen, det er jo dem, der er officielle værter for det kinesiske præsidentpar under deres besøg her. Og mens vi ser regentparret altså ankomme til Christiansborg som de sidste gæster, de sidste ud over de gæster, de skal modtage, nemlig præsidentparret,
så giver vi ordet igen nu her på DR1 til Peter Møller og til sporten. Vi skal tilbage til anden halvleg af den udsatte fodboldkamp. Det er jo en ganske speciel aften, må man sige. Dem, der gerne vil følge den her udsendelse videre, de skal nu slå over på Update, hvor vi fortsætter transmissionen. Så vender vi lige tilbage til det kinesiske statsbesøg. For i aftes, der var den kinesiske præsident Hu Jintao og 280 andre gæster inviteret til galatafel hos dronning Margrethe i riddersalen på Christiansborg. Fredagen, der var pakket tæt med et intenst program, kulminerede altså med en galamiddag. Og dronning Margrethe var altså vært og havde inviteret præsidenten, hans kone og hele det kinesiske følge, sammen med blandt andre ministre, embedsmænd og topchefer fra det danske erhvervsliv. Under middagen takkede dronning Margrethe i sin tale den kinesiske præsident for det årelange dansk-kinesiske venskab. Samhandlen mellem vores to lande er gennem det sidste årti vokset med stor hast. Det er godt og til stor glæde og gavn for vores venskab og partnerskab. Derfor er det også glædeligt, at der i forbindelse med dette statsbesøg kan indgås et historisk stort antal konkrete aftaler, der til gensidig gavn netop skal fremme vores samarbejde på disse områder. Det er mit håb og min forventning, at dette statsbesøg må blive startskuddet til et nyt og spændende kapitel i vores fælles historie. Der er stadig potentiale for yderligere udvikling af venskabet og samarbejdet mellem vores to nationer. Kinas præsident Hu Jintao konstaterede blandt andet i sin tale, at Kinas økonomi er stærk som aldrig før, og at Europa, blandt Danmark og Kina, har meget at tilbyde hinanden.2022战略，丹麦2020经济方案具有很强的互补性。中国扩大内需，扩大进口。 扩大服务业开放的政策取向，为丹麦等欧洲国家增加对华出口提供了广阔空间。中国加快转变经济发展方式，发展战略性新兴产业，有利于欧洲各国对华开展高新技术领域的投资和合作。